ja, lydløst går det jo for sig, når man starter ud i Toyota Prius, som det jo er i hybridbiler, når de kører på ren el, som de jo som regel gør fra starten af, og når man har et let tråd på speederen, så går det stille og roligt afsted. Og det gør det også her. Seneste version af Toyota Prius, den første, der kom i 1997, så det er jo lige omkring 20 år, at modellen her har på banen. Det er så fjerde generation, vi kører i nu. Og hvis vi kigger lidt på, hvordan tingene har udviklet sig i årenes løb, jamen, så er der jo så, og hvis vi lige tager højde for det pral, der nu også er i det der med brændstofopgivelserne, så den første version, den kørte omkring 19,5 km på literen. Det var det, Toyota opgav. Den næste version, der så kom i 2004, den gik så 23,5 km på literen. Og den forrige model, der kom i 2009, den gik så 25,5 km på literen. Og nu lover Toyota sørme, at den her, den går op imod de 33 km på literen. I hvert fald over 30 km på literen. Jeg vender lige tilbage til det, men lad os bare sige med det samme. Der er en del pral på drengen der. Og det hænger igen sammen med det her med, at jamen, hvis man kører meget forsigtigt, og virkelig tager hensyn til, at vi får elmotoren i gang så meget som muligt, og vi får den til at genoplade sig selv, hvad den gør, når man bremser eller bare motorbremser, så lader batteriet op. Og det er jo også en lidt af en disciplin, og der kan jo også godt gå lidt sport i det med, at man prøver at køre så økonomisk som overhovedet muligt, men det der med at nå op i nærheden af de 30 km på literen, det er godt nok noget af en præstation. Det er ikke noget, jeg har kunne præstere endnu. Hvis man kører 60 km i timen stille og roligt afsted, jamen bevare, så kommer vi derop i nærheden af. Men ved almindelig blandet kørsel, som jeg tester alle andre biler på, så går vi der trods alt over 20 km på literen. Og det er væsentligt bedre end forgængeren. Vi kan også køre længere på elen, inden at man behøver at skal have benzinmotoren i gang. Og det er, selvom batteriet er blevet mindre, så er det alligevel blevet mere effektivt. Og det ligger under bagsædet om, og når man ser på, hvor stort bagagerummet er, den er nemlig lige over 500 liter, så tager batteriet altså ikke nogen som helst plads fra bagagen der. Men nu er det jo ikke kun el det hele, det er også en benzinmotor på 1,8 liter med variabel ventilstyring, og den yder sammen med elmotoren 122 hestekræfter, og det er så nok til, at man lige klarer 0-100 på lige godt 10,5 sekund og nå en topfart på 180 km i timen. Så rent præstationsmæssigt, så mangler man jo så ikke noget der. Og med det her dejligt fungerende CVT-gear, altså milliongear, der ikke har nogen fast placering med gear, den fungerer super fint. Og i modsætning til tidligere versioner, hvor man altså fik en noget hysterisk lydkulisse, hvis det var, man gav noget gas, så er det meget bedre dæmpet nu. I det hele taget er den her Prius mange trin op. Den er blevet en komfortabel bil. Og jeg vil lige før, jeg vil putte prædikatet køreglæde ind her også, fordi den er simpelthen så skøn at køre i. Lige fra første gang, man sætter sig ind i den, jamen den føles fuldstændig anderledes end forgængeren. Og køreegenskabsmæssigt, jamen selv når vejen krøller derude, jamen så er den faktisk rigtig sjov at køre i. Ikke nogen sportsvogn overhovedet, ikke, men direkte styretøj, og den følger bare banen, man ligger, og jamen en fornøjelse. Man kan få Prius fra 420.000 kroner, og versionen her, den koster så 488.000 kroner. Der er så lige lidt ekstra udstyr i versionen her. Allerede som standardudstyr har vi jo adaptiv fartpilot, der selv holder afstand til bilerne foran og bremser ned, hvis der skulle komme en nødsituation. Og der er bakkamera, og der er en masse. Jamen, gå ind på Toyotas hjemmeside og tjek det ud der. Men vi har jo en bil her, der koster 500.000 kroner. Så er der altså mange ombud derude, og der har Toyota det nok lidt svært med Priusen her, fordi ret beset, jamen, vi har jo en bil, der er ganske vist masser af plads i bilen, men vi har kun 122 heste, og for 500.000 kroner, der kan man altså finde rigtig mange biler med lige så meget plads, og noget flere hestekræfter, og noget mere køreglæde, eller mere luksus, mere komfortabel kørsel end Priusen her. Så den er altså lidt svær at få placeret derude med de afgifter, vi har hjemme lige nu i hvert fald. Så er det jo sådan, at Toyota siger, at dem, de henvender sig til, det er jo de miljøbevidste kører. Men når vi har en bil her, der reelt i dagligdags brug går 21-22 km på literen i gennemsnit,
jamen så har man jo også en hel del biler, der også kommer derop af. Så ja, det er jo lidt svært. Men vi har selvfølgelig en meget, meget flot CO2-udledning på 70 gram per kørt kilometer af det her grimme CO2. Så det er jo super flotte tal. Men ja, man skal jo være miljøbevidst, før man altså lige går ind i købet af sådan en Prius her, vil jeg sige. Jeg vil også sige, at med hensyn til designet, så har Toyota altså virkelig strammet sig an her, fordi de tidligere modeller, der var noget klumpedumpet over designet der. Og selvom den også i dag er en umiskendelig Prius, så synes jeg, at de har fået designet peppet rigtig godt op, så vi har en rigtig flot bil her. Så på alle punkter har Toyota oppe sig og sørget for, at den her bil skal have alle chancer for at gøre sig. Men igen med de danske afgifter, så er det altså svært. I udlandet der går det rigtig godt, men hvis vi ser i Danmark i 2015, der blev der kun solgt 2 styks Toyota Prius. Og det er jo noget af en modsætning til 2008, hvor der blev solgt 207 stykker, hvoraf størstedelen ganske vist var varevogne, men alligevel. I Californien med de rigtige afgifter osv., jamen der går den ligesom varm brød. Det har den i hvert fald gjort. Jeg ved faktisk ikke, hvordan det ser ud nu her på det seneste, men der er jo kommet en del konkurrenter. Men igen, hvis jeg skulle spørge mig selv, om jeg vil købe den her Prius, den kryber faktisk sådan rundt om en efterhånden, så man kører i den. Fint med køreglæde og komfort, lavt støjniveau og det her CVT giver, jamen kort og godt en dejlig bil. Men man kan jo bare ikke lige lukke øjnene i og sige, at jamen, der findes ikke andre biler til 500.000. Så nej, jeg kunne finde en enkelt model eller 10 andre, men noget af et fremskridt for Prius, det vil jeg sige.